Hej folkens, der er Max med kamera. I dag der skal vi bare finde nogle popcorn og længe sådan tilbage, og så skal vi bare ned i videoen. Det er jo mig, der skal lave videoen, så jeg kan jo ikke. I dag der skal jeg lave en lille Q&A. Jeg har fået nogle spørgsmål, som jeg vil vise jer. Så ja, se her. Det er der også lidt. Og her er der også. Så nu skal vi bare komme i gang. Første spørgsmål. Det kommer fra en, der hedder Ole345. Kan du godt lave en spillevideo? Det har jeg gjort. Men jeg har lavet 2. Eller nej, ja, på en måde 2. Men det vil jeg gerne. Men jeg kan bare ikke rigtig finde det der ud, hvordan jeg kan bare ikke rigtig finde ud af, hvordan man laver det der webcam. Jeg har fundet ud af noget